Jeg er taget ud til en demonstration omhandlende uenigheder mellem medarbejderne og ledelsen i IT-virksomheden Adore. Talen af en tidligere medarbejder er lige gået i gang, så lad os smutte over og høre, hvad hun har at sige. Kære alle forhåndværende og nuværende medarbejdere hos Adore. Mit navn er Karen Møller. Jeg arbejdede tidligere hos IT-virksomheden Adore for et år siden, men valgte at sige op, da jeg mener, at arbejdspolitikken, vi fører hos Adore, kan sammenlignes med en struktur, der minder om Hitlers. De anvender nyliberale styringsrationaler, hvor fokus er, at medarbejderne skal fungere som hele mennesker, og ledelsesstrategiens formål er at fastholde og udnytte deres menneskelige ressourcer. Alligevel har denne strategi mange huller. Det jeg og mine medarbejdere eller kollegaer ikke føler os tilskrækkelige, og arbejdet begyndte at påvirke vores selvværd på grund af arbejdspres, og der opstod konkurrence blandt kollegaerne. Ifølge Adore skal medarbejderne selv administrere deres arbejdstid, deadlines og selv med til ligesom at skabe det her skel mellem privatliv og arbejdsliv. Vi blev omtalt som det, de kalder frie autonome individer, hvor vi hele tiden skulle præstere og opretholde vores status i virksomheden som pligtopfyldende og initiativrige personer, der tilsidesætter sit familieliv. Jeg har 2 små piger, og til den mindstes fødselsdag var jeg nødt til at gå tidligt og få derefter at vide af min chef, at jeg ikke er fleksibel nok og tog mit arbejde seriøst. I denne situation valgte jeg at blive på arbejdet og prioritere det højere end min familie, hvilket jeg stadig den dag fortrød. Det gentog sig flere gange, og jeg følte et pres og en pligt til at udføre mit arbejde, hvilket har resulteret i en skilsmisse og 2 meget ulykkelige børn, der ikke så deres mor ofte nok. Efter 4 år hos Adore valgte jeg så at sige op, og jeg har aldrig været lykkeligere. Jeg går i dag til psykolog og kæmper stadig med mit selvværd, men jeg er glad og lykkelig for, at jeg valgte at tage mig sammen og modtage den magtstruktur, der hersker hos Adore. Hvis I kan genkende nogle af disse tanker, så del dem med os, for I er ikke alene. Jeg troede, at jeg var ene om mine tanker, men det viste sig, at mange har følt det samme nedslidende psykiske pres. Så lad os stå sammen mod Adore, blive de frie, autonome individer, som de siger, vi er. Tak skal I have for opmærksomheden. Sikke en tale og en afslutning, der vist har vækket nogle tanker i os alle sammen. Jeg står her med antropolog og psykolog Charlotte Fabricius, der er ekspert inden for magtstruktur og på området. Hvad tænker du om talen og den situation, som Adore udsætter sine medarbejdere for? Jamen, det er jo spændende at se, hvordan hele demonstrationen er opstillet. Som Foucault vil sige det, så er magt jo overalt. Vi har en taler, der er en autoritet, og et publikum, der er lydige over for autoriteten. Her i 1974, der lavede Stanley Milgram jo et forsøg om lydighedens dilemma, hvor en forsøgsperson blev sat til at stille nogle spørgsmål til en anden person. Og hver gang den her person så ikke svarede korrekt, blev forsøgspersonen bedt om at påføre den anden person en form for smerte igennem stød. Her var det jo rigtig interessant at se, hvordan den her person udførte handlingen på trods af moralske og etiske principper. Og hvornår den her person valgte at trodse autoriteten, præcis som Karen Møller var stærk nok til at gøre. Man tænker ofte ikke så meget om konsekvenserne over de handlinger, som man udfører, når man er i det. Men som Karen Møller nævnte, så gik det ud over hendes privatliv, og hun var nødsaget til at tage en drastisk beslutning. Man kan sige, at grunden til, at det kunne gå så vidt for hende, var på grund af den her respekt og lydighed, hun havde over for lederen. Som Milgrams forsøg afspejler, er lydighed jo et af de vigtigste elementer i samfundsstrukturer. Derfor er det rigtig vigtigt at sætte fokus på det her. Jeg ved, hvad det er for nogle ting, der foregår på Adore, og jeg synes, at deres arbejdspolitik, den er ødelæggende, og specielt over for deres medarbejdere. Og derfor så giver jeg al min støtte her i dag til den her demonstration og de mennesker, som tør sig frem. Så vil det sige, at medarbejderne i Adore slet ikke nogen medbestemmelse eller magt har? Det er sjovt, du nævner det, fordi det paradoksale for medarbejderne i Adore er, at de godt er bevidste om, at de ikke har den her selvbestemmelse, som ligesom er Adores varemærke. Og de ved også godt, at de er underlagt de her overordnede strukturer fra ledelsens side af.
alligevel er det med til at bidrage til en følelse af konstant usikkerhed og utilstrækkelighed hos dem selv og deres kollegaer ved at presse sig selv og lave de her meget urealistiske deadlines, som de ikke formår at overholde. Man kan sige, at på den her måde, så er medarbejderne med til at reproducere den magt, som de selv mener styrer dem, da de forsøger at vise omverdenen, at de netop er de her frie, autonome individer. Det store ansvar og forventningerne til dem selv påvirker deres identitet frem for alt, og også deres selvopfattelse, hvilket i sidste ende kan resultere i alvorlige psykiske udfordringer. Man kan sige, at virksomheden Adore er et rigtig godt eksempel på et senmoderne samfund præget af en individualistisk tankegang, hvor menneskets handel og fri vilje er i centrum, og ligesom bliver set som en katalysator for vores tid. Vi bliver konstant overbevist om denne selvbestemmelse og indflydelse på eget liv, som snarere kunne diskuteres at være en form for medbestemmelse, der bliver kontrolleret af skjulte mekanismer. Jeg siger tak til Charlotte Fabricius og prøver lige at se, om jeg kan fange en af demonstranterne, der er til stede her i dag. Kom med. Hej, undskyld, må jeg stille dig et spørgsmål? Ja, selvfølgelig var det det. Hvad hedder du, og hvorfor er du kommet her i dag? Jamen, jeg hedder Johan Kirk, og jeg var tidligere medarbejder hos Adore, men valgte simpelthen at sige op for et år siden, fordi jeg simpelthen ikke kunne acceptere de magtstrukturer, der fandt sted i virksomheden. Ligesom Karen Møller, min gode veninde, der var på talerstolen, hun også nævnte. Ja. Hvordan fik du øjnene op for de her magtstrukturer i Adore, som du selv nævner? Jamen, jeg valgte simpelthen at stille spørgsmålstegn ved ledernes handlinger til os medarbejdere, fordi at jeg kunne mærke, at der begyndte at komme en eller anden indbyrdes konkurrence, hvor der kom sider frem i mig selv, som jeg ikke kendte til, og som jeg faktisk overhovedet ikke brød mig om. Derudover så nedprioriterede jeg simpelthen mit privatliv og begyndte at dedikere mig selv mere og mere til arbejdet. Mit liv det blev ligesom overtaget af en eller anden form for magt, og den her magt var jeg bare overhovedet ikke herre over. Helt tilfældigt, der faldt jeg faktisk over en historie fra en Catherine Casey, som skrev om en succesfuld virksomhed i overfladen. Men i virkeligheden, der var der en masse problematikker i den her virksomhed, som jeg kunne ikke genkende til hos Adore. Kulturen i den her virksomhed, det var ligesom det var fællesskab, det var samarbejde, det var lighed og frihed. Men på grund af sådan et højt ambitionsniveau og præstationstvang, så opstod der altså nogle indbyrdes konkurrencer mellem medarbejderne. Og det blev ligesom alles kamp mod alle, og det galt i sidste ende om at gøre effektivitet og loyalitet synlig. Hvad valgte du så at gøre? Jamen, jeg valgte simpelthen at sige op og så aldrig tilbage. Hvad kan man spørge dig? Hvad laver du i dag på arbejdsfronten? Ved du hvad, det er faktisk rigtig dejligt, du spørger, fordi jeg har startet mit eget konsulentfirma, hvor vi sætter arbejdspolitik og trivsel i højsædet. Vi taler om organisationen som flad, og det er i den forstand, at alle ligesom har en form for medbestemmelse. Vi er 5 ledere, og har alle sammen en rigtig åben kommunikation, der fungerer i et trygt forum. Alle de er ligeværdige, og det er vigtigt at holde arbejdsliv og privatliv adskilt. I weekenderne, der holder vi fri, og der er vi sammen med vores børn. Man kan tale om magt i mange afskygninger. Spørgsmålet det er bare, hvordan man vælger at håndtere det. Jeg siger tusind tak til Johan Kirk. I dag har vi talt med 2 stærke kvinder, der valgte at sige nej. De havde samme historie, og den lader til at fortsætte. Det er tilsyneladende en tendens hos Adore, at medarbejderne prioriterer arbejdsliv frem for familieliv, og først ser konsekvenserne, når de er aller værst. Man kan diskutere, om ledelsesstilen har været med til at skabe den succes, de har i dag. Firmaet har haft økonomisk fremgang lige siden, men hvis strategien resulterer i nedslidte, ødelagte og umotiverede medarbejdere, er det så det værd. Mette Fløjstrup, TV2 Løje.